Hej, og tusind tak, fordi I kom her i dag for at høre på mig. Først vil jeg også gerne lige sige tak for, at I har taget så godt imod mig her i klassen. Det er jeg også rigtig glad for. Det har selvfølgelig været svært for os alle sammen at starte et helt nyt sted, hvor vi nærmest ikke kender nogen mennesker. Og jeg synes virkelig, det er skræmmende nu, at jeg går på gymnasiet. At jeg er blevet så gammel efterhånden. Jeg fylder snart 18 år. Jeg har ikke lyst til at fylde 18 år. Jeg har ikke lyst til at blive voksen. Jeg bliver heller ikke voksen, når jeg fylder 18. Jeg skal bare være glad for, at vi har den mulighed, som vi har, at vi går på gymnasiet. Det er ikke alle, der har haft den mulighed. Min far for eksempel, han er en landmand. Dengang han blev landmand, det lå bare i kortene. For min fars far, han var også landmand. Og dengang min farfar gik på pension, der skulle min far overtage gården. Det lå bare i kortene. Dengang, der kunne man også tjene penge kun på jorden og gården det hele taget. Det kan man ikke mere, som tiden er skrevet frem. Min far har altid været nødt til at arbejde siden af. Og det skal min søster og jeg virkelig sætte pris på. Det har han gjort for os. Det har han gjort for os. Og det glemmer vi at sætte pris på. Alt for tit. Jeg har også haft en mulighed at tage på efterskole, og det valgte jeg. Og det er det vildeste, den mest fantastiske oplevelse, jeg nogensinde har oplevet. Det var så fedt, og jeg vil bare så gerne tilbage. Jeg savner det så meget. Savner alt ved det. Jeg vil så gerne tilbage til drømmeland. Når man starter et nyt sted, så kan det godt være svært for nogen at komme ind i fællesskabet. Men man skal have alle med. Man skal lige huske at have alle med. Også hvis der står nogen ude i krogene, og som ikke lige har det så godt, og sådan virkelig få dem ind. Og så er det virkelig vigtigt, at vi laver nogle fælles arrangementer. Og det har vi også været gode til med fester, og vi har været ude at skøjte og så videre. Så det er meget godt. Sport kan også bringe os sammen. Og det har det også allerede gjort. For eksempel fodbold. Jeg elsker fodbold og Arsenal. Min klub. For eksempel også, da vi vandt med i frøballen under introlægene, at vi kunne skrige og råbe så højt i den sang, selvom vi havde kun mødt hinanden. Og det siger en hel del om os. Tak fordi I gad høre på mig.